Okay, i dag er der et andet korttryk, og jeg laver det på dansk i dag. Jeg starter lige med at blande kortene, så I kan se, der er altså ikke noget snyd. Kortene er fuldstændig blandet. Så I lige kan se kortene. Okay, når jeg nu har publikum og laver det her trick, så siger jeg til publikum: I kan finde ud af at vælge et kort, det er helt rigtigt kort, uden at se på det. Det jeg vil bede jer om, det er: vælg et kort, og så træk det ud, uden at se på det, og give det til mig. Det første kort I vil trække, det er klør 8. For eksempel vælger de det her kort, og giver det til mig, uden at se på det. Så siger jeg, det næste kort I vil trække, er ruder 4. Så trækker de det her kort. Det næste kort I vil trække, er hjerter 10. Så trækker de det her kort. Og det sidste kort, som jeg lige trækker, det er hjerter S. Og så spørger jeg dem lige, kan I huske, hvad for nogle kort I havde? Og så siger de, det var klør 8, det var ruder 4, det var hjerter 10, og det var hjerter S. Der er ikke fikset med de her kort, fordi jeg blandede dem jo lige inden. Og det er et rimelig nemt korttræk, og man kan snyde sine venner rimelig mange gange på det her. Jeg tror, jeg kan regne ud, men hvis ikke, så ses vi næste gang, og så viser jeg måske, hvordan